Mit gode folk, vi skal igen mødes i tillidsfuld samtale og finde fællesskabets bedste. Og vi trænger til samtale. Vi trænger til frirum. Hvorledes muliggør vi af dig, at samtalen er samlende? At ikke debattonen tager tungen på afveje og leder os ud i fristelse for betalelse af egne bedrifter? Hvordan giver vi noget til hinanden, så mangfoldighed folder sig ud, samtale gror og mellemmenneskelig tyngde kan opstå? Man forvæmmer nok, at verden kræver one-liners i denne nye tid. Ord, der er bagt med strofferkorter. Den gamle har bagt på et hashtag i nogen tid. Man fornemmer derfor, at samtiden kræver et løsen i nord. Et hashtag for Loke, såvel som for Thor. G-faktor er at gribe muligheden for at give andres synspunkter plads. Grundtvig-faktor, eller G-faktor, er muligheden for at oplive, så oplyse. Giv G-faktor til din næste og mærk fællesskabet. G-faktor er folkets kraftpunkt, mødestedet mellem hin enkelte, hvor man ikke tvinger sit eget igennem, men bliver den andens mulighed på de sociale medier, i levende live og som et stykke nedarvet historie, vi giver videre til nye slægtled. Råb lavere, lyt højere og genfind samtalens G-faktor.